Det virker fandme, så behøver vi ikke udlægge vores ud. Anders, kom nu. 3. Jeg kan finde ud af det, men jeg kan ikke spille det. 2. Der er ikke noget. Det er ikke med den her. Klar, okay, vi skal drikke den her vej. Jeg tror, jeg har spillet 821 kampe og sådan noget, ikke godt? Kom nu, Alex, bræk dig nu. Og jeg er sådan... Jeg er sådan medium level. Kom nu, Lars, du tager alt for lang tid det der. Så er det ja, men altså, fuck, det er også hardcore. Men var det noget... Men jeg fik jeg købte lige et spil. Jeg købte det, fordi jeg har hørt om det. Fordi det var 1-4 player på PlayStation. Hvorfor regner det? Call of Duty 4. Ja, det er øl. Det er øl. Kan man ikke zoome? Jeg har bare ikke øl. Kan man ikke zoome? Skål for fanden. Skål! Nej, du har hat for noget. Men hvad hedder det? Altså, det... Der er spor i maven. Nå, det er